Velkommen til Rafiki News. God aften. Velkommen til denne specialudgave fra Heslund Efterskole. Skolekøkkenet på Heslund Efterskole serverer uspiselig mad, siger en pålidelig kilde. Det ser endelig ud til, at kampen mellem lærerne og eleverne er stoppet. Eleverne viser begejstring for emneuge, men hvem har egentlig spurgt dem? Vi har hørt rygter om, at maden på Heslund Efterskole er helt uspiselig, og vi har selvfølgelig sendt vores rapporter ud på stedet. Hvad synes du om maden her på Heslund Efterskole? Altså ja, det er jo... Skal jeg kigge på dig eller ind i kameraet? Nej, kig på mig. Okay, så kigger jeg bare på dig. Hvad synes du om maden her på Heslund Efterskole? Ja, altså... Jeg har bestemt altid mad ned fra Abdullah, en pizza. Sådan en ordentlig pizza, så det er jo godt nok. Hvad synes du om maden her på Heslund Efterskole? Mad? Det vil jeg ikke lige kalde det. Nej, okay, tak. Hvad synes du om maden her på Heslund Efterskole? Jeg vidste ikke, at selvfølgelig så det var blevet en delikatesse. Det vidste jeg heller ikke. Okay. Hvad synes du om maden her på Heslund? Mad er mad, og det gør mig glad. Der har været voldsomme kampe på både psykisk og fysisk plan på Heslund Efterskole. Vi har snakket med en lærer om problemet, der måske er i opløsning. Har du et godt forhold til dine elever? Ja, jo, her på det sidste, der synes jeg egentlig, de er blevet rigtig flinke med mig faktisk. Har de altid været det? Nej, altså, for et par uger siden, der var det rigtig nok, der var der nogen, der sådan indimellem slog lidt på mig og var rigtig nede ved mig. Okay, så de behandler dig ikke særlig godt? Jamen det er jo det, jeg synes, det er blevet bedre herinde for de sidste par uger måske. Hvordan behandler du dem? Jamen, jeg slår ikke an, når det er nødvendigt. Altså nu er kampene jo ved at være gået i opløsning. Kan det have noget at gøre med, at der snart skal være forældresamtaler? Kampene? Det ved jeg ikke. Men i hvert fald så ved jeg, at forældresamtaler de er helt nødvendige for, at de som lærer kan overleve en gang imellem her på den her skole. Tak for det. Elever viser begejstring for emneuge på Heslund Efterskole. Men hvem har egentlig spurgt dem? Vi har taget ud på efterskolen og spurgt en lærer og en elev. Synes du, emneugen er en fiasko eller en succes? Det er en klar succes. Hvorfor? Jamen allermest faktisk, fordi lærerne har lavet et rigtig godt oplæg, men måske allermest fordi eleverne de bare har været super gode til at være engageret og gå ind i det og tage opgaven på sig. Hvad synes du om den her emneuge? Jamen jeg synes det er noget lort, og jeg gider slet ikke mere. Det her layout-pis her, det er så skide stressende, og jeg vil hellere skrive 10 stil end alt det lort her. Det er bare ikke mig. Nej. Det er noget lort! I går aftes var der Dansk Fodbold Award i fjernsynet, og der blev uddelt en masse priser. Det bemærkelsesværdige ved en af priserne var årets fodboldspiller, hvor Niklas Bender havde udtalt inden awardoverrækkelsen, hvem skulle vinde ud over mig. Men det var jo Dennis Rommedal, der løb med titlen. Vi har interviewet ham efter Dansk Fodbold Award. Jeg har fundet Niklas Bender og vil tage en lille snak med ham. Hvordan kan det være, at du ikke vandt Dansk Fodbold Award, nu er du blevet så selvsikker på at blive årets spiller? Ja, jeg ved det ikke rigtigt. Jeg tror, at ham der Rommedal, han vandt, fordi at han mangler noget selvtillid, og det har jeg jo masser af. Jeg er jo både god og lækker. Og jeg kan jo endda ramme bold, ikke også, så det er jo godt nok. Altså, så er jeg selvfølgelig den bedste i Danmark, så jeg har ikke brug for at få en award for det. Så er jeg rent faktisk også den bedste i verden. Du lyder i hvert fald meget selvsikker, det du siger. Det er jeg også, fordi det er jeg. Du tror ikke nogen gange, du bliver lidt for selvsikker? Nej, det tror jeg ikke. Tak til dig, Niklas Bender. Det var så let. Tilbage til studiet. Det var alt for Rafiki News for denne omgang. Vi er tilbage i morgen med nye værter og nye nyheder.